Hi guys, welcome to den her video. Så i dag skal vi lave noget slim med de her med kopper. Der er en ting i hver eneste kop. Ja, jeg har proppet dem ned i, men jeg kan overhovedet ikke huske, hvad noget som helst af. Er det lige hvad? Jeg ved virkelig intet. Men det jeg først starter med, jeg tror jeg tager denne her til at starte ud med. Godt, så flytter vi lige. Tag den her. Måske hvis vi kan se min skål. Luna. Det er bare min kat, okay? Okay, så er jeg tilbage igen. Baby er skum. Så det bliver en fluffy slim. Der er ikke nogen dårlige ting. Godt, nu har vi en nok. Godt. Så tror jeg bare, jeg vil have denne her. Jeg tror det her. Wow. Guys, jeg har fået golden glitter. Ikke golden, men det er gult. Prøv lige at se, guys. Det er bare drøm. Man kan ikke få nok af glimmer. Sådan her ser det lige ud. Denne her, og den er tung. Nej. Jeg får right blue. Yay! Holy moly, jeg er heldig. Wait. What is... Det er frugtfarve. Det er blå. Jeg får blå, guys. Og holy moly, det er mørkt. Lige. Ja, gul og blå er altså ikke særlig gode sammen. Hey, jeg får gul frugtfarve. Hvad gør jeg? Den mener jeg ikke bliver grøn, vel? Ja, det bliver grøn. Det er øjenkontaktlinsevæske. Lækkert. Woo! Okay, så tænker jeg at tage den her. Seriøst? Endnu mere farve. Rød. Nej, hvad giver det? Ej, det giver så meget sort. Ej, filet. Nå. Er det ikke bare fedt? Så tager jeg denne her. Gul barberskum. Oj. Skræller, det virker bare aldrig. Go down. Fuck, det så flot ud. Holy moly. Hvor min ske nu blevet af. Der. Ske help. Og jeg håber virkelig ikke, at jeg får gennemsigtigt lyve, fordi det er ret dårligt. Jeg tager bare lige mit ske ud. Så var det ud. God.
perfekt, er det ikke? Jeg kan ikke lide den her. Jeg har virkelig ikke lyst til, nu har jeg taget den. Det er Clear Glue. Grønfrugtfarve. Det er nogle mærkelige farver. Nej, der er der ikke. Oh my god. Jeg har fået Centralize. Og så den sidste. Glitter. Det bliver bare dejligt. Og nu begynder vi. Nej. Nej, sådan. Hvad er det her for en farve? Jeg kan godt lide farven. Okay. Alle de der ting er faktisk okay lækre i en slige. Virkelig mystisk. Den her sø bliver virkelig sticky. Noget om det. Jeg ved ikke, hvad jeg synes med det der Centralize. Så skal man lave en lille bitte slim, og så bare lave en slim ud af det. Fordi jeg kan godt lide teksturen, den får for det. Så kan man mærke de der bitte små sandkorner, alt det glimmer, som der er i. Det her slim, vil jeg nok sige, er ikke en cloud slime. Men jeg tror faktisk godt, det kunne blive en cloud slime med det der. Fordi overvej lige den her tekstur. Og den er bare virkelig dejlig. Og jeg har virkelig brug for en boks. Jeg har virkelig brug for en boks. Why? No, mama. No. Den her. Den har en virkelig lækker. Bare Centralize og mega meget glimmer med bærskum, så får man den her lækre tekstur, der føles som is med krømmet. Og jeg har ikke gjort sådan på is, okay guys. Den har bare meget lækker tekstur. Like, dislike, skriv ned kommentarer på, vil du dislike, og så kunne jeg gøre det bedre i min andre video. Og så pøj folkens. Skal vi glemme min afslutning? Hej guys.